Velkommen til ANTV, anerkendende TV. Er psykedeliske stoffer vejen til et raskere sind? Magiske svampe er blevet spist i årtusinder for deres bevidsthedsudvidende egenskaber de seneste år. Er læger og forskere igen begyndt at få op for, hvordan stoffet psilocybin, der findes i psykedeliske svampe, som blandt andet spids nøgenhat, kan bruges til at behandle f.eks. depression, angst og andre psykiske Ledelser. Så kan jeg sige velkommen til dig, uh, Gitte Moos Knudsen. Du er professor uh, ved Københavns Universitet, og så er du også leder af neurobiologisk forskningsenhed på uh, Rigshospitalet i uh, København, hvor du så også har titlet af overlæge. Ja, det var rigtigt, ikke? Det var fuldstændig rigtigt. <laughs> velkommen til. <laughs> tak. Uh, hvorfor forsker du og dine kolleger uh, rundt om i verden uh, lige nu med at uh, uh, bruge uh, psykosobien i behandling af uh, mennesker med psykiske problemer? Altså, jeg har ikke selv undersøgt øh, mm. patienter med depression, det vil jeg gerne lige sige. Nej, du har lige. ikke siddet der og givet dem piller og så... Nej, ja, nej. Men, øh, men, men jeg tænker, at det snart øh, kommer til at, øh, at, at brede sig noget mere. Det som jeg og min forskergruppe har beskæftiget os med øh, i over 20 år, det er øh, hjernens øh, serotoninsystem, som er det her system, som øh, øh, faktisk er super vigtigt i hjernen, øh, og det er også rigtig vigtigt øh, i tarmen. Øhm, men øhm, så øh, på et tidspunkt øh, så begyndte vi at interessere os lidt for, hvad det er for nogle stoffer, der virker på en bestemt af de her serotoninreceptorer. Øh, og øh, det er blandt andet psykedelika, altså de klassiske øh, serotoner, som vi kalder dem for psykedelika, mm. som indbefatter et stof, der hedder DMT, som virker super hurtigt, og som faktisk, hvis man spiser det, så er det ud af kroppen så hurtigt, som man dårligt når. Og, og opdage, at det har været der. Og så er det psilocybin, som er i øh, de her magic mushrooms, og så er det øhm, LSD, som mm. jo er et syntetisk stof, der blev øh, som opdaget. minder meget om psilocybinen. Alle tre stoffer øh, har det til fælles, at de binder sig til præcis den samme receptor og stimulerer den. Mm. Øh, DMT, det er så altså et stof, som findes i Aguillerska blandt andet, som mm. jo har været brugt i årtusinder i Sydamerika, mm. som led i religiøse ceremonier, og som stadig bliver brugt. det, Men men på grund af, at det forsvinder så hurtigt fra blodbanen, når man har spist det, så er man nødt til at spise det sammen med øh, et stof, som hæmmer nedbrydningen i blodet, øh, for at få den effekt, der er. Og det er sådan den te der bliver brugt. Det er en blanding af DMT, og så øh, planter, som indeholder DMT, og planter, der indeholder et stof, der hæmmer nedbrydningen af stoffet i blodet, så kan man få de samme effekter. Så de her tre typer, det er sådan de klassiske. Øh, psykedelika, og det er det, vi mener, når vi taler om klassiske psykedelika. Hvorfor er det uh, interessant at forske i dem, og så de her uh, receptorer, som du uh, taler om? Altså, hvad er det, vi, vi gerne vil? Receptoren, det er simpelthen forudsætningen for, at du får en psykedelisk oplevelse. Mm -hmm. Hvis du blokerer den med et stof, øh, jeg plejer at sammenligne lidt med, at, at de psykedeliske stoffer, de virker lidt ligesom en nøgle, som binder sig til denne her, det her nøglehul, som receptoren udgør, det bliver låst op og så får man alle de her effekter, de psykedeliske effekter. Okay, og prøv lige at forklare hvad um, receptor? Jamen, receptoren, det er den, som sidder og øh, modtager øh, signalmolekylet serotonin. Mm. Så der findes 14 forskellige receptorer, og der er en bestemt af de her receptorer, som er den psykedeliske receptor. Mm. Så det vil sige, serotonin, som meddeler sig øh, via de her receptorer, den går så ind og så låser den op. Men det gør de her psykedelika også. Så de gør det meget specifikt, lige præcis på den her CO2-A-receptor, som vi forsker i. Okay. Og, og hvis du så giver et stof, som også binder sig til den her CO2-A-receptor, men som ikke låser dig op, men bare sætter sig, hvis du fortsætter at du putter tykkegummi i et nøglehul, så kan du simpelthen ligesom ikke få nøglen nøgle ind. Og det er præcis det, der sker. Når du giver sådan et stof, der blokerer sig og sætter sig i nøglehullet, så kan du godt tage psykedelika, men de virker ikke så forsvinder samtlige de psykedeliske effekter, når man forsøger at få dem ved at tage de stoffer, som normalt udløser det. Øhm, men det er jo en fantastisk spændende receptor, og de psykedelikere er jo fantastisk spændende, fordi de i den grad påvirker hele vores bevidsthed øh, og hvordan hjernen fungerer. Så det er jo i sig selv et, et vildt spændende forskningsområde. Så er der så nogen, der øh, tidligere faktisk har set på, om de her stoffer, det værer sig. Arierska-lignende, øh, t eller øh, Magic Mushrooms eller LSD, øh, om de så kan afhjælpe øh, psykiske sygdomme. Og det øh, var der jo nogen, der forsøgte herhjemme øh, i 60'erne, blandt andet med LSD. De prøvede også øh, med, med Magic Mushrooms, altså de gav også psilosobien øh, i nogle tilfælde. Øh, og det gik ikke så godt, det har vi jo hørt en del om. Øh, Men man fandt i hvert fald ud af, at der var noget, der virkede i forhold til nogle psykiske sygdomme. Gjorde man ikke det? Det kan du diskutere lidt. Det var jo hmm. ikke et forskningsprojekt, de lavede. Det, det var lidt mere, øh, vil jeg sige, altså som jeg læser historien fra dengang, var det lidt mere et forsøg på, at noget må vi da prøve at gøre. Og så havde man så hørt om, hvordan folk, øh, det startede jo lidt i USA, men det var jo over det hele, hvordan at de her psykedeliske stoffer kunne gøre verden til et bedre sted, og måske var det noget, man ligesom skulle prøve at se, om man kunne afhjælpe forskellige psykiske sygdomme med. Så ja, det var... man, man behandlede faktisk med det på de psykiatriske hospitaler frem til starten af 80'erne? Ja, altså det... det er det, det ikke rigtigt, eller det, var det i 70'erne? Det, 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 inden... det var lidt tidligere, fordi at, at det kom jo ilde af sted herhjemme, ja. kan man sige, i forbindelse ja. med de sager, der var, ja. hvor der jo var nogle kedelige tilfælde. Og det ja. var jo en tid, skal vi huske, hvor der var meget mindre regulering ja. på, hvad man... Skulle. Altså, jeg tror jo ja. bestemt, de her læger havde bedste, de bedste intentioner om, at mm. de skulle helbrede deres patienter, øh, og i nogle tilfælde gik det bare galt. Og ja. det vi ved i dag er, at det betyder rigtig meget med set og setting, det vil sige, dels set, det vil sige hvordan er din hjernebiologi øh, indrettet, og hvordan mm. er du indstillet på at modtage den her behandling. Mm. Og setting det har noget at gøre med de omgivelser, som man har de psykedeliske mm. oplevelser i. Mm. Og det mener wow. vi også er ret vigtigt yeah. at man har et trygt sted at være, at der sidder mm. nogen der kan hjælpe en igennem oplevelsen og som kan hjælpe dig videre hvis du sidder fast i en ubehagelig oplevelse og som har forberedt dig på hvad der skal ske. Er med under selve oplevelsen, og også bagefter kan mm. integrere oplevelsen. Ja, bare lige, og bare lige for at den historie del af, som vi lige fik åbnet lidt for, det vil jeg også have talt om senere, men lad os bare tage den nu. Så, altså det var i 60'erne og 70'erne, hvor man behandlede med øh, lsd præparater både i øh, USA, men også i Danmark jo. Øh, og, øh, og der behandlede man typisk folk. Det, var, det kunne være nede i en kælder, hvor man så lå for sig selv, og så gennemgik en eller anden form for... Ja, syretrip blev det jo til, ikke? altså det var ret høje doser, man, man også behandlede med. Det var det. Var det ja. øh, uden helt at vide, hvad det gjorde. Man havde en idé om, at det kunne gøre noget i forhold til depressioner og ting og sager. Øh, og så øh, endte det jo faktisk med, at den danske stat måtte betale øh, erstatning til nogle af de her mennesker, øh, senere hen, en gang mm. i 80'erne, da man opdagede, at det mm. faktisk havde gjort, at mange havde, havde, havde taget skade af det. Mm. Okay. Mm. Så hvad er det så, der gør, at man igen nu i dag, for så blev det jo lovligt at forske i det, men det er der så åbnet op for igen. Hvad er det så? Der? Øh, nej, jeg ved faktisk Nå. egentlig ikke rigtigt, om man kan sige, at det har været ulovligt at forske i det, men der har øh, i hvert fald herhjemme har der ikke været noget udtalt øh, forbud mod, at man skulle forske i det. Altså stofferne er forbudte. Det blev de jo, jo. Jo, øh, det blev de jo i, i starten af 70'erne. Mm. Øh, men, men det er jo ikke det samme, som at man ikke godt kan forske i dem, fordi så skal man bare under nogle særlige øh, have, have nogle særlige tilladelser til at gøre det. Men på grund ja. af den her baghistorie, så var det i hvert fald ikke noget, man. Øh, øh, nej, man gjorde det, men, det ikke det så blev. meget. Det nej. har ligesom ikke rigtig været det, der stod øverst på listen. Så hvad nej. er det så, der gør, at i, i dag har taget det her op igen. Ja, altså jeg tror, at der er jo nok det rigtige i det, at den kedelige baghistorie har gjort, at folk har været, sådan, været lidt brændte børn over for det, og har ikke rigtig haft mm. lyst til at kaste sig ud i det. Øhm, men, øhm, men altså, øh, det er der så alligevel nogen, der har øh, gjort. Og, øh, og så kom nogle af de første øh, meddelelser, de kom faktisk fra, fra USA, hvor man havde prøvet at give stofferne til øh, personer, som var kræftsyge mm. og som var døende, og øh, hvor man øh, godt ville prøve at hjælpe dem af med noget af den her dødsangst, øh, som der var. Fordi det i mange tilfælde simpelthen forhindrede dem for at få et fredfyldt afslutning på livet øh, og få en samtale med deres nærmeste og deres kære, som jo så bare kunne se på et meget øh, angstfyldt scenario, hvor folk øh, bare havde det skidt. Så det var noget af det første, der kom frem, det var faktisk, at man kunne behandle Øh, den angst og, og ofte også depression, der var forbundet med det. Og da man ligesom kunne se, hvor godt det virkede øh, i, i de her forsøg her, øh, og det blev så i øvrigt lavet af, af nogle forskere og nogle læger, som, som havde en alder, som gjorde, at de faktisk selv havde brudt stofferne i 60'erne og, og havde oplevet nogle af de positive effekter, der kunne være i det. Da man så ligesom så det, så var det næste skridt jo nok ret nærliggende, ligesom siger, jamen, hvis vi kan behandle depressioner i forbindelse med øh, en dødsangst øh, og, og, øh, og det, vi kalder terminal sygdom, det vil sige, hvor man mm. ved, at man skal dø inden for kort tid, jamen måske var det så også noget, man kunne prøve at give til de personer, som ikke er hjulpet af den traditionelle behandling, man kan give til, til depressive patienter. Mm. Og derfor var det ret nærliggende at prøve det, og det gjorde man så. Og, øh, og vi skal jo også sige, at, at de forsøg, der er lavet indtil nu, det er jo alle sammen nogen, der er lavet af af forskergrupper, som ligesom har taget initiativet. Blandt andet empiriogruppen i London lavede jo et af de første forsøg, hvor de bare havde 19 patienter med depression, som havde en meget voldsom og vanskelig behandlet depression, hvor de havde den med, og hvor de så kunne se, at en del af dem blev hjulpet ret godt og meget hurtigt i forhold til den traditionelle behandling, som vi giver, som jo ofte er uger om at sætte ind i effekt. Ja, som er med almindelige antidepressive mm. ja, øh, øh, med dem, der øh, hedder SSRI, midler. altså øh, dem, der, blok, de lægemidler, der blokerer serotonintransporter, det vil sige, mm. som tager serotoninen op igen. Dem er der jo nogen, altså, de, de bliver ikke hjulpet af den her mere uh, traditionelle medicin, Øhm, og derfor så var det som man fik den her idé. Og den er så fuldt op af, af nogle nye studier, hvor man har sammenlignet det mere traditionelle medicin med psykedelika og se, hvordan virker det. og de virker faktisk øh, overordnet, øh, nogenlunde de godt, øhm, men med den forskel, at det virker lidt hurtigere med psilocybin, og formentlig er det sådan, at vi tænker jo på depression som en sygdom, men det er det i virkeligheden ikke. Det er formentlig en lang række forskellige underliggende sygdomme, som giver depressionens mm, symptomer faktorer som det samme. Og gør det mere komplekst Ligesom også. man har feber, mm. så man kan få feber af mange årsager, så kan man også have depressive symptomer af mange okay. årsager. Så, så der er sådan en balance mellem hvem, der får det bedre, uanset om de tager den gamle kendte antidepressive medicin, og så de forsøg, man har lavet med øh, øh, psykedelika. Ja. Ja. Øh, hvad er det så, den, du siger, så den kan virke hurtigt, og det kan nogle gange være hensigtsmæssigt, øh, i stedet for at det tager flere uger, før der begynder at komme bedre. Ville. for, også fordi medicin er jo også beregnet til at ud fra skulle gerne kunne i en kortere periode, og ikke nødvendigvis øh, for hele livet. Så er det jo meget godt, at det virker hurtigt. Men, men, hvad er det ellers, det kan, man mener, det kan øh, psykedelika i forhold til den traditionelle? Altså, hvad er, så, hvorfor skulle det så være bedre at bruge det? Men det tror jeg handler om, at, øh, at man i virkeligheden har, altså at folk jo ikke altid øh, får det samme ud af den samme medicin. Vi har sådan den til at tænke om, at her er der en pille, den giver vi for den sygdom, og her er en anden pille, den giver vi for den sygdom. Men hvis det i virkeligheden er forskellige sygdomme, så skal vi måske tænke meget mere i at skræddersy den medicin, vi giver til vores patienter. Og det er man blevet meget mere opmærksom på inden for de sidste 10-20 år, at, at lave skræddersyede behandlinger, som passer til den enkelte person, fordi vi er alle sammen forskellige. og... og årsagerne til de her øh, tilstande og symptomer, de kan være forskellige. Mm. Æm, så, så det er det, der er det der er gode ved. Den anden ting, som er god ved øh, psykedelika øh, i behandling af depression, øh, det er jo, at, øh, at det er jo helt fantastisk, at du kan give stoffet en dosis af det. ikke? Æh, måske i nogle tilfælde har man givet to. Og så behøver man ikke at behandle mere. Andre typer medicin skal du tage dagligt. Okay, så man har, altså, så er der noget, der indikerer, at man, altså de her forsøg man kører, at man, eller er det bevist, altså at man, at man, øh, at man bare ved at tage en dosis kan. Det har man kun. Øh, man er kun i. Folk man er til kun et, et bedre liv. De, ja, man har kun, altså i i det første studie, der kom ud, der ville de godt sådan lige føle sig lidt frem, hvordan folk reagerede på det med en depression, så de gav en lille dosis først, og så gav de en psykedelisk dosis efterfølgende. Mm -hmm. Slut, ikke mere. Så det er jo ligesom en engangsbehandling, om du vil. Og hvorfor er det en fordel? Kunne de, så kunne de vise, ja. at, at, at det faktisk holdt sig et stykke tid, altså måneder, og så er det lidt, hvor længe man har follow op ja. på det, men, men nogen, de begynder så at komme tilbage, skal de have en ny dosis, det er sådan nogle ting, vi er ved at finde ud af nu, mm -hmm. Æ, og nogle, de de kunne holde sig øh, altså faktisk stort set symptomfri. Æm, så øh, det er nogle af de ting, der, der er ved at blive opdaget nu. Og hvordan virker det? Altså, at du tager et mm -hmm. en gang tager du et lægemiddel, bum. Og så holder det sig så længe. Det er jo vildt spændende. Ja. Det er helt fascinerende. Hvorfor tror du, at det er sådan? Jamen, det er altså noget af det, vi forsker i. Ja. At forstå, hvad er det, det betyder. Men øh, sådan et, et slap på tasken, det er et mm. godt bud i hvert fald. Det vil være at sige, i dag ved vi jo godt, at den her skælden mellem øh, biologi og, og, og de oplevelser, man har i sit liv, at, øh, at det er jo ikke er sådan, at det er et enten eller altså øh, gener og miljø og sådan noget, det spiller jo sammen. Og den mekanisme, som sørger for det, det er noget, vi kalder epigenetik. Så hvis du nu har din genetik, og det er sådan, du er konstrueret, og det er ligesom en kogebog, kan man sige. Nu skal du lave sådan og sådan, og sådan så læser kroppen, hvordan kogebogen er skrevet lige for dig. Øhm, men så sker der måske noget i dit liv, som ændrer dig og den måde, du tænker på, og hvordan påvirker det? Jamen, det gør det ved, at kogebogen er faktisk ikke en rigid kogebog. Den kan ændres efter miljøet. Så der kan være ting, der bliver overstreget i kogebogen. Der kan være ting, der bliver understreget, som skal laves mere af. Og det kalder vi for epigenetik. Det forhold, at du faktisk kan have miljøet til at indvirke på, hvordan at din krop reagerer. Mm -hmm. Så det er en, en mekanisme, som, som jeg tænker, øh, det må være sådan, at psykedelene kan virke også ved, at de går ind og ændrer i epigenetikken på en eller anden måde, så man får reguleret nogle ting. Og, så jeg ser ikke nogen, hvad skal man sige, dualisme mellem, at du har et lægemiddel, der går ind og giver åbner for en oplevelse, som så øh, åbner for, at man får ændret i, hvordan man skruer sin biologi sammen. Og hvad er det så, der sker? Altså, Hvad er det, I oplever, når. Øh, fordi de forsøg, I også har lavet, dem har I jo så ikke lavet. I, I Danmark har man ikke lavet det med, med depressive patienter. Har man det øh, forsøg? Eller? Jo, altså okay. Holborg var faktisk med i, øh, i det her kompasforsøg, som kom efterfølgende. Mm -hmm. Så der er et, et firmaforsøg, som er afsluttet nu. Øh, jeg tror, de har omkring 250 patienter med depression med i, i det forsøg. Og vi har set resultaterne fra det, og de ser lovende ser ud. De gav folk. Øh, tror jeg var det 1 mg, 10 mg og 25 mg psilocybin. Okay, okay. er, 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 er det lille og 25 det? mg. Det, ja. det giver en psykedelisk oplevelse. Okay. 10 mg hos nogen bum bum lidt og et det giver ikke nogen oplevelser. Men man kunne sige til folk at nu får så man havde tre arme der fik hver. og man mm -hmm. kan se at dem der får 25 mg som altså er nok til at få en regulær psykedelisk oplevelse. Så altså, hvor man ser den, den ting... pind, som, ja, eller, hvad, hvad, hvad men beskriver i, i hvert fald at ja, du, du, du har de her oplevelser, som, som, øh, som gør, at din bevidsthed er ændret. og det er jo det, de især gør, Det De er jo de her i de her stoffer. Okay, hvad kan det være? Jamen øh, det, det er, at du typisk at du har øh, at du mister opfattelsen og fornemmelsen af tid og sted, øh, at at du har nogle oplevelser, som du har meget svært ved at beskrive bagefter, hvad var det egentlig, der skete, at du kan se formede elementer, du kan få nogle, altså jeg vil ikke kalde det hallucinationer, fordi som regel, når vi snakker om hallucinationer, så tænker vi sådan i lægesport, der tænker vi sådan lidt på, at man sådan ser nogle mennesker, der kommer ind, eller et eller andet, der sker nogle ting, men det er sådan måske lidt mere en øget farvesans, at lige pludselig bliver farverne så smukke og fantastiske, at, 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 at du aldrig har set noget lignende, at du får en fornemmelse af enhed med universet, at, at dit jeg opløses på en eller anden måde, at du lige, lige pludselig kan føle dig som en del af universet, og, og har en meget stærk oplevelse af, at det er meget smukt, det du ser, og meget kærligt også. Og sammenhænge. Og ja, du ser sammenhænge, og, og nogen oplever... Øhm at de øh, pludselig er børn igen øh, eller barn igen og at de går med deres far et sted eller sådan noget der er faktisk rigtig mange vi har lavet sådan lidt tekstmining på det når vi har interviewet dem bagefter og deres oplevelser så så der er rigtig okay. mange der oplever mm -hmm. at deres far er der ja Nå. og den slags oplevelser det er altså det kommer så selvfølgelig an på hvor, hvor stærke doser ja. man man indtager og der siger du der er den der er en som er næsten ikke noget ja yeah. De og så giver er der ud. mellem. Og så giver de 10, som er sådan midt imellem, og så giver ja, de 25. Der vil man ikke komme så meget i berøring med det, du øh, skriver Nej. der, men der vil ske nogle andre ting. Ja, altså, du kan godt have det en snært af det, sådan, men, men det føles ikke så kraftigt igen. Vi beder som regel folk om på en skala fra 0 til 10 at beskrive, hvor kraftig er din oplevelse. Ja. Det kan de godt lige sådan, overkomme, de at jeg svarer på. Altså, hvor er de henne nu? Selvfølgelig mm. er der også lidt erfaring i det, ikke? men egentlig er folk meget gode til sådan at... Øh, komme med et bud på, øh, hvor kraftigt øh, det er, og det passer nogenlunde med, hvad vi kan måle i blodet af, af det, og det mm. passer meget godt med, hvad vi kan måle inde i hjernen, for der kan vi jo måle med vores scanningsmetoder, kan vi måle, hvor meget stof der er på receptoren, den receptor, der er psyk, den psykedeliske mm -hmm. receptor. Så der kan vi simpelthen måle, der har vi øh, et studie fra 2019, hvor vi har set på, når man tager sådan et, et, øh, en dosis, det er en psykedelisk dosis, altså de smikker, 25 milligram, Ah, vi har så gjort det, Per. Vi har sagt 0,02 gram per kilo. Så vi har gjort det kilobaseret. Okay. Ligesom... Er, er det så den lille eller den store dosis? Det er en noget? psykedelisk dosis, yes, okay, man ja. så får. Mm -hmm. ikke? Ja. Æm... Og det kunne måle. Og der har vi så øh, undersøgt folk før at se hvordan ser deres serotonin 2 a receptor ud. Den er fin og flot. Der er masser af den. Så øh, giver, får de en høj dosis øh, af psilocybin og begynder at trippe. Og så putter vi dem i scanneren igen. Og så måler vi på, hvor meget af signalet faldet nu, fordi to af receptoren er jo ledet der, men når du så begynder at give stoffer, så sætter den sig på receptoren, og så falder øh, det. Og så når du så, når der går lidt tid, så falder øh, medicinen i blodet, øh, eller selve mm -hmm. øh, det sylospin, falder sig i blodet, og så øh, begynder det at stige igen. Så kan du se, at hjernen begynder at ligne sig selv igen fra tidligere. Mm -hmm. Og så kan du simpelthen lave sådan en graf, hvor du kan se, at når du har så og så meget i blodet, så har du så og så meget inde i hjernen. Og så oplever du det på, på den og den måde i intensitet. Mm -hmm. Hvorfor tror du, det virker på øh, depression? Altså, sådan som I har så set i forskningen, mm. at det gør. Mm. Og for eksempel bare med ja. én gang. Ja, ja, altså, det er jo det, som alle gerne vil vide. Ikke? Altså, hvor, hvordan kan det være? Og hvad er mekanismerne bagved det? Det er jo lidt op der, hvor vi er henne lige nu. Altså, det ser ud til på de scanningsmetoder, som vi kigger på og andre har kigget på, at hjernen, det ved vi, den kører normalt i nogle bestemte cirkler, og der er bestemte hjernedele, der snakker sammen. Det kan vi måle også med MR-scanninger. Og, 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 det, som der så sker, når man får en psykedelisk oplevelse, det ser ud til, at der på en måde sker en komplet opsplitning af standardmønstrene, hvorpå de forskellige hjerne Øhm, grupper taler sammen. Vi taler om syv forskellige netværk. Øhm, og lige pludselig kommer der fri association i hele hjernen. Så hjerneregioner, der normalt ikke har noget med hinanden at gøre, begynder at tale sammen. Og det øh, ser ud til, at denne her vilde opløsning af sådan nogle rutiner i hjernen, at det er noget, der kan ryste hele hjernen på plads, lidt ligesom når man får Øh, øh, hvad hedder det? Elektroshock. Mm. Øh, det er jo også en meget kendt behandlingsmåde for, for svær, svær depression, og en måde hurtigt at få hjernen til at blive øh, rask igen. Det har så også nogle bivirkninger, men yeah. det har de fleste ting jo. Mm -hmm. men, øh, men på den måde virker det som om, at du med psykedelika kan få reset hjernen, så den kommer ud af sine vante mønstre. Og det er et ting, som man ofte ser ved depression, det er jo det her tendensen til at. Det vi kalder ruminere, det er sådan noget, kør gøre, altså mm. de sådan på de samme tanker. Jeg er også et elendigt menneske, og jeg, det er ikke værd, at jeg er i den her verden, og det var bedre, hvis jeg ikke var her, og så gjorde jeg det. så så forhindringer hele så, tiden. Så det kører, ja. Mm. ja, det kører hele tiden mm. i nogle negative spiraler. Og det kan den ligesom hjælpe med at hoppe ud Det er i hvert fald, er den, det, det ser ud til, at det er forbundet er det med, at mm. det der, den der, at du får sådan en disruption okay. af, ja. af mønstrene, som ja. så, der så falder på plads igen. Ja. Er der bivirkninger af det her? Ja, folk får hovedpine. Altså, de mm. klager tit over lidt hovedpine, øh, sådan øh, halvdelen for hovedpine dagen efter. Det, men det, det er jo en forbigående. altså, det er en enorm... Ja, ja, det, ja, man kan tage panodin for det. Ja. Men altså, det er jo... Det er jo, øh, det, er jo altså, det er en belastende oplevelse, altså det er en, meget voldsom oplevelse, og det, det er altså ikke noget, som man går for frisket bort fra, vil jeg lige hilse så sige. Mm. Det, det, er det ikke. Altså mm. hvis du spørger folk, når de sådan har prøvet deres første oplevelse, så siger de, at det var fuldstændig utroligt og fantastisk. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Nå, men øh, har du lyst til at komme igen næste uge? Nej tak. Altså, puha, det var rigeligt det her. Ikke? Altså, det, det, er ikke sådan så, at der er jo ikke noget, det er jo vigtigt at sige, der er jo ikke noget vanedannende i det, eller øhm, at, man, altså, at man bliver afhængig af det. Overhovedet ikke. Mm. Tværtimod, så er det faktisk, det, det er ret mm, anstrengende mm. At, at være i en psykedelisk oplevelse. Hvad tænker du, øh, der jeg jo mange spørgsmål her i forhold til det, det er jo spændende, øh, hvad, øh, hvad tænker du perspektivet er i det her, øh, når I øh, altså, i forskningsgruppen sidder taler om det her. hvad er perspektivet i det her? Jamen altså, øh, altså ud fra sådan et rent forskersynspunkt, så er der jo virkelig mange spændende spørgsmål, man kan stille, hvordan mm. foregår de her mekanismer, hvordan kan det spille ind, hvad kan vi lære om bevidsthed øh, ved hjælp af de her stoffer, hvad er det præcis, der sker? Øhm, en af de øh, områder, der bliver forsket i, også skal jeg sige, og det er jo, altså der bliver forsket på mange vinkler, men et af områderne, der bliver forsket i lige nu, det er også, er det nødvendigt at have den psykedeliske oplevelse for at få de terapeutiske effekter? Det er jo faktisk et ret interessant spørgsmål, som nogen jo siger, nej, nu stopper festen. Det er der selvfølgelig, fordi man har en terapeut, der kan hjælpe en igennem. Og det kan også godt være, at det er rigtigt, men vi ved det faktisk ikke. Det kunne godt tænkes. Vi ved, at der er nogle forskellige signaleringsveje i den her receptor. Man kan godt skrue på kemien, så den ligesom signalerer på en lidt anden måde, end de her psykedeliske stoffer gør. Og er det muligt, at det i virkeligheden er, at den vej, at de terapeutiske effekter kommer? Så det er der nogen, der forsker i lige nu altså så man ikke får den psykedeliske ja. oplevelse, men, men virkningen men er stadigvæk virkningen den samme. Er den. Ja. Altså er det en depression lettere? Ja. Øh, ja. og man, man, man Ja, at du stadigvæk får måske hopper en disruption. Ud af, af det ja. det spor du sidder i. Ja. Ja. Okay. Øh, kan det bruges på øh, andre øh, psykiske øh, sygdomme? Jamen øh, vi har lavet et studie af det der hedder cluster headache, som er en vanvittig ubehagelig, meget meget smertefuld øh, tilstand hvor du har øh, hovedpine, der typisk kommer sådan i faser. Mm. Øh, den bliver også kaldt for selvmords øh, hovedpine. Det vi har undersøgt har været det med kronisk kloster, øh, ikke. Og, øh, og der har vi set en effekt øh, på de 10, der var med. Øh, det er et lille studie, men vi har også lavet billeddannelse samtidig, hvor vi kunne se, hvordan igen, at stofferne har kunnet bryde den her. Og det har været en varig effekt, øh, at hjernen taler på en anden måde. Så det ser faktisk også lovende ud. Øh, der er også en del, der tyder på, at nogle af de mekanismer, hvor med, at de her stoffer virker, det er ved at ændre hjernens plasticitet. Det vil sige, hvor god er den til at øh, danne nye forbindelser. Øh, det vil sige lige pludselig kunne det tænkes, at man kunne bruge det for eksempel til regeneration efter øh, hjerneskader. Ja. Det er også en anden område, som ikke er specielt det mentale, men der er, der er en del tanker omkring det, så vi er først sådan lige ved at finde ud af, hvad, hvad kunne det... Og, og derfor er grundforskning jo vigtig, fordi mm. jo mere vi ved om den grundforskning og de basale ting, der er med den her receptor, desto mere vil vi jo kunne ligesom sige om, jamen, hvordan kunne man forestille sig, at sådan noget kunne bruges mm. behandlingsmæssigt. Okay. Så der, er, der, der, der ser ud til måske... Men det vil forskningen så vise, at det kan bruges til, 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 til mange flere øh, ja. psykiske lidelser også. Ja, og så skal jeg også sige, at altså, øh, altså, det er jo ikke første gang, at man ligesom har nogle indledende mm. forsøg, som ser rigtig lovende ud, og man ja. så begynder at skalere det op. Ah, men så er der den og den, kan har ikke rigtig glæde af det. Men det er jo så det næste step, så må vi finde ud af, hvem er det så, der skal have de her stoffer og glæde af dem, ikke? Og der er jo øh, en del mennesker, som har øh, igennem et stykke tid øh, kan forstå øh, selv, øh, hvad kan man sige, øh, arbejdet med at mikrodosere i forhold til cytobin. Øh, øh, det er jo noget, man kan plukke i naturen, det her. Øh, og, og som har øh, opdaget, at det kan have en, siger de i hvert fald, gavnlig virkning. For dem Det er der også øh, nogen, der gør herhjemme, og måske øh, flere end vi tror. Hvad tænker du om det? Altså mikroproduktion øh, er, er et fænomen, som, som især er opstået på, på vestkysten i USA, hvor mm. man har brugt det i nogle af de her meget kompetitive miljøer, hvor mm. det hvor man ligesom hele tiden skal ud og performe, og, og, mm. og man skal øh, hele tiden være kreativ og komme på nye idéer. Og, og der har så været øh, en. Øh, ja, sådan en. Måde kan man næsten kalde det for, at, at det var en god idé, at man tog små mængder af det. Ikke så meget, som man fik en psykedelisk oplevelse, men, men små mængder. Og der har så været øh, nogen, der har følt, at det, det var noget, der hjalp dem. Men, men det skal siges, at der er ikke er lavet nogle kæmpe store studier af det, hvor man virkelig har kunnet vise, at at det her det virker rigtig godt. Du bliver meget mere kreativ, du bliver meget mere åben, og du bliver et venligere menneske og sådan noget. Men, men det kan også være for at komme i et bedre humør. Ja, det kunne også være altså, det. Altså, nu har jeg jo fundet ud af, at det virker mod depression. Ja, altså, altså problemet hvis er jo lidt med de her ting. hvis lever lidt tristesse, så kan det jo måske øh, hjælpe til at løfte en ja, lidt Ja, men, men, men jeg tænker, at det, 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 de hævder lidt mere, det er netop den kreative side, mm. at det er der, hvor, hvor det hjælper. Mm. Øh, men altså, problemet er jo lidt, at, øh, at, at placeboeffekterne er altid meget kraftige, så, så det er altså svært at adskille. Der er lavet øh, lidt studier omkring placeboeffekten og sådan noget. Der er blandt andet lavet David Jetsø, øh, som, som sidder i London, han har... Blandt andet lavet et forsøg, hvor de har prøvet at, at, at give folk noget uvirksomt placebo øh, og så mikrodosis af psilocybin. Og, og der var ikke rigtig nogen forskel på Nej. dem. Så altså, altså, jeg ved ikke, jeg synes måske, vi mangler stadigvæk lige at se nogle gode data på det. Okay. Og den slags sidder du med, kan man sige, data generelt i forhold til det her. Og det bliver spændende, øh, og jeres øh, folk gør det, øh, og det bliver spændende at følge øh, fremover, hvad det kan. Men noget kan det i hvert fald, det ved vi. Og så må vi se, øh, hvor langt I, øh, I, I kan føre det. Øh, tusind tak, fordi du lige øh, løftede øh, lidt af sløret for os her. Så, tak.